Et af efterkrigstidens helt centrale projekter og kendetegn var udviklingen af velfærdsstaten. Den kom til at få betydning for alle danskeres liv, fra vugge til grav, som det hed. Og den blev netop universel, det vil sige, at alle fik ret til ydelser som folkepension, gratis lægehjælp og gratis uddannelse. Der findes ikke nogen entydig eller internationalt dækkende definition af, hvad en velfærdsstat egentlig er. Det giver derfor bedst mening at tale om en dansk, eller for den sags skyld nordisk, velfærdsstatsmodel i den her periode. Det, der er særligt dansk, er for det første, at den er universel, det vil sige, at det er en rettighed, alle har, og at den dermed ikke er baseret på et forsikringsprincip, som det skete i mange andre europæiske lande. Det andet er, at den i meget høj grad er finansieret via skatten. Det vil sige, at en progressiv beskatning, hvor den rigeste del af befolkningen betaler forholdsvis mere i skat, er med til at finansiere velfærdsstaten. Det betyder, at der er et meget kraftigt omfordelingsprincip i den danske model, at den rige del af befolkningen betaler mere end den fattige del af befolkningen. Og det betød også, at vi i Danmark fik et forholdsvis højt skattetryk, der så blev suppleret med de indirekte skatter som moms og andre afgifter. Det er altså tydeligt, at velfærdsstatens udvikling i efterkrigstiden hang nøje sammen med den økonomiske politik, men den hang også nøje sammen med den økonomiske udvikling. Danmark var i 1973 et langt rigere land, end det var i 1945. Det blev i første omgang iværksat gennem Marshallhjælpen, der var en amerikansk saltvandsindsprøjtning til de europæiske økonomier, som Danmark også blev en del af. Den blev omsat i en forbedring af industrisektoren og i en mekanisering og effektivisering af landbruget. I anden omgang kom der en vækst i form af en international højkonjunktur, der slog igennem i Danmark fra omkring 1960. I Danmark betød det en faldende arbejdsløshed, en voksende produktivitet og eksport, og samtidig en voksende realløn. Som man kan se på figuren her, så voksede BNP drastisk i Danmark efter 1945. Det fik betydning for danskernes privatøkonomiske råderum. De fik flere penge mellem hænderne og valgte blandt andet at bruge dem på mere uddannelse, på boliger, på fritidsfornøjelse som ferier og på fjernsyn. Især 1960'erne bliver ofte beskrevet som velfærdsstatens højdepunkt, fordi udviklingen her tog rigtig fart. Gør gode tider bedre, som der stod på Socialdemokratiets valgplakat fra Folketingsvalget i 1960. Og 1960'ernes generelle velstandsøgning var derfor også en af forudsætningerne for, at velfærdsstaten kunne udbygges i det omfang, den kunne. Arbejdsløsheden faldt, og flere kvinder kom ind på arbejdsmarkedet som lønmodtagere. Det betød, at der var færre, der skulle under offentlig eller privat forsørgelse, og det gav plads til nye planer. Netop planlægning var nemlig helt centralt for den danske velfærdsstats karakter og udvikling. Med de stærkt voksende offentlige udgifter var der brug for budgetter og prioriteringer, og det blev ledsaget af en nøje økonomisk regulering og planlægning af både statsbudgettet og markedsøkonomien. Det var altså det modsatte af en fuld liberalistisk samfundsmodel. Det var ikke noget nyt. På den her led trak man på mange af mellemkrigstidens erfaringer og politik med kriseindgreb og politisk forlig. Men hele det her felt voksede, så økonomiske prognoser og perspektivplaner blev en del af den økonomiske politik, som Folketing og regeringer udformede for at forudsige den økonomiske udvikling og for at diskutere samfundsplanlægningen. Flere embedsmænd, økonomer og politologer blev ansat og rådspurgt, og der blev brug for nye metoder og systemer for at administrere velfærdsstaten. De første danske computere var et af redskaberne til at få et økonomisk overblik. Med avanceret regnekraft så afløste de tidligere tiders mere simple regnemaskiner og den mere håndholdte budgetlægning. Den første computer var Dansk Aritmetisk Sekvenskalkulator, også kaldet DASK, fra 1958. Den fyldte en mellemstor spisestue, vejede 3,5 tons og kunne regne store talmængder ud, og var i øvrigt betalt af Marshallhjælpen. De her maskiner blev hurtigt suppleret af andre systemer, der kunne hjælpe med administrationen af velfærdsstaten. På den måde fik Danmark i 1968 for eksempel det centrale personregister, hvor hver borger fik et 8-cifret CPR-nummer, der fungerede som indgangen til personens ydelser, rettigheder og forpligtelser i det danske samfund. Det vil sige, at skattebetaling, uddannelsesstøtte, sundhedsydelser, børnepenge, boligstøtte og meget mere blev koblet på det her system. Og det gav selvfølgelig også staten langt bedre muligheder for kontrol med, om en borger nu betalte det rigtige beløb i skat, mødte op til session, fik den rette lægebehandling eller havde ret til tilskud til pasning af børn i daginstitutionerne.
Den her udvidede kontrol blev også et af de skarpeste kritikpunkter af velfærdsstaten. Barnepigestat og overvågningssamfund blev den kaldt. Efterhånden opstod der dog en bred politisk konsensus om, at Danmark var en velfærdsstat, og at den skulle opretholdes og videreudvikles. Hvilken betydning fik udviklingen af den danske velfærdsstat så? På det sociale område opfattede man velfærdspolitikken som en logisk videreudvikling af nogle tiltag, der var sat i gang fra omkring 1900, med ydelser som alderdomsunderstøttelse og fattighjælp. Det blev især set som en videreudvikling af mellemkrigstidens sociallovgivning, der indvarslede, at hvis man havde behov, havde man ret til offentlig hjælp uden at miste sine demokratiske rettigheder eller at blive ringeagtet. Offentlig hjælp i trangsituationer blev altså mere en ret end en almisse. Helt konkret blev levestandarden og boligforholdene markant forbedret for en meget stor del af befolkningen. De slumlignende forhold fra det centrale Aarhus, som man kan se på filmen her bag mig, den er fra 1944, betød, at rigtig mange familier levede uden varmt vand, uden ordentlige toiletforhold, uden kloakering og med utætte og fugtige boliger. Det blev efterhånden forbedret ved saneringer med mere moderne socialt boligbyggeri og med boligstøtte til personer, der havde en lav indtægt, f.eks. enlige forsørgere, børnefamilier og folkepensionister. At det blev gratis at få lægehjælp gjorde en stor forskel for befolkningens generelle sundhedstilstand. Mangelsygdomme, kroniske lidelser, infektioner, smitsomme sygdomme kunne langt bedre opspores og behandles, når lægehjælpen ikke betød, at man skulle til at prioritere i sin private økonomi og husholdningsbudgettet. Samtidig gjorde de meget markante medicinske landvindinger og den helt generelle udbygning af sundhedsvæsenet, at flere sygdomme og også kroniske lidelser kunne behandles. Personlig økonomisk selvstændighed blev også mere udbredt. Flere samfundsgrupper havde hidtil været mere eller mindre økonomisk afhængige af deres slægt og familie. Det gjaldt for eksempel rigtig mange kvinder, ældre, uarbejdsdygtige, studerende og enlige mødre. De fik nu ret til personlige ydelser som folkepension, førtidspension, revalidering, uddannelsesstøtte og offentlige børnebidrag, og de fik dermed også mulighed for et mere selvstændigt liv og som regel også en bedre levestandard, end de havde haft før. Velfærdsstaten og den økonomiske vækst betød også, at arbejdsmarkedet ændrede sig. Der opstod en masse nye jobs, dels inden for administration, dels i servicesektoren. Landbruget fik øget mekanisering, så der skulle færre mennesker til at producere, og samtidig faldt dets økonomiske betydning, så landbrugskulturen mistede også betydning som både økonomisk og som identitetsbærende faktor i en meget stor del af befolkningen. Erhvervsfordelingen ændrede sig nemlig, så landbrugssektoren blev overhalet af industrisektoren og af den offentlige sektor, hvor der blev ansat mere sundhedspersonale, flere lærere, flere pædagoger, hjemmehjælpere og sagsbehandlere. Endelig blev hele kulturområdet også en del af velfærdspolitikken. Der blev bygget biblioteker og idrætsanlæg for offentlige midler, så kulturen kunne nå ud i alle kroge og til hele befolkningen. Velfærdsstaten var altså et af de helt vigtige omdrejningspunkter i efterkrigstidens politik, økonomi og kultur. Og den fik betydning for hele befolkningens muligheder for at få en bedre levestandard, for at uddanne sig og for at passe på sit helbred. På den vis var velfærdsstatens muligheder en vigtig del af den frigørelse fra normer og traditioner, som fandt sted i efterkrigstiden, fordi den var med til at skabe et rum for flere muligheder og for større frihed for den enkelte. Den var dog ikke gratis, og den var heller ikke selvfinansierende. Det var ikke et større problem, så længe økonomien bare buldrede derudad. Men det blev et presserende problem i årene, der fulgte efter oliekrisen i 1973-74.